Min bedste ret på SU, det er thai. Jeg elsker thai. Og thai, det er billigt at lave, fordi man skal bare have lidt ris. Og så skal man koge det, og ris, det er jo billigt. Så skal man have lidt kokosmælk og lidt kaj, og så skal man finde et stort hvidkål. For hvidkål er billigt, og hvidkål er undervurderet. Så hakker man lige det, rit, så putter man det i panden på wok, og så har man en lækker red kaj.